Godt, så er der spørgsmålet om, hvad er det præcis, Israel rammer? Vi hører rigtig meget om, hvad det er, Iran rammer, når de smider missiler i Tel Aviv. Også at der er civile omkomne, når Iran bomber. Men hvad er det egentlig præcist, Israel bomber i Iran? Israel siger, at de først og fremmest har forsøgt at ramme atomfaciliteter. Og det kan vi også se, det har de forsøgt. Om de har haft succes med det er der meget delte meninger om hos eksperterne lige nu, og det vil jeg overlade til folk, som er i stand til at afkode satellitbilleder osv. Det lader ikke til, at de har været i stand til at smadre Irans atomprogram indtil videre. Udover det, så har Israel sagt, at de rammer militærledelsen, og det er jo her, at Iran især ser en direkte krigserklæring. Man går ind og snigmyrder, bomber ledelsen i revolutionsgardens forskellige afdelinger. Det vil sige, man prøver ligesom at skære den militære ledelse i stykker i Iran. Så bomber man også missilaffyringsramper, man bomber våbenproduktion, våbenfabrikker, man bomber teknologiske centre for atomforskning og for våbenforskning og våbenproduktion. Og derfor så vil Israel insistere på, at alle deres mål er militære. Det er set med den israelske optik. Men den iranske optik, så er nogle af de her mål jo dybt inde i civile områder. Og der vil Israel så igen modsvare, jamen det er fordi, at præstestyret de dækker sig bag befolkningen, bruger dem som et menneskeligt skjold. Men det er også et faktum, at der har været bombninger af boligblokke i civile kvarterer. Ifølge iranerne selv er der uskyldige civile, som også er blevet dræbt her. Og når jeg siger ifølge, så er det fordi, vi har svært ved at verificere det her. Vi har svært ved at verificere det, fordi at præstestyret er et diktatur. De tillader ikke fri adgang for frie medier, internationale medier. Internationale organisationer har ikke nem adgang til Iran, så derfor er det svært at verificere. Men det lader til, at der er civile tab i Iran også.